Vi ved det jo egentlig godt, at vi bare er en lille del af noget større. En planet i et system. Et system, som har givet os muligheden for liv, uanset om det er til vands, lands eller i luften. Vi er en levende planet, fyldt ikke bare med mennesker, men med natur og liv i alle afskygninger. Men intet af dette ville eksistere, hvis ikke det var for vores systems centrum. En vild og voldsom kæmpe, der med sit lys og sin energi både giver os liv og former det. Solen. Den 12. august bliver solen og vores solsystem pludselig tydeligt for os her i Danmark. For den dag får vi den kraftigste solformørkelse i mange år, når mere end 4/5 af solen dækkes af månen. Det er den perfekte anledning til at fejre solen, vores allesammens livsgiver. Og lige præcis det gør vi over hele landet. Så kom og vær med på denne magiske aften, hvor vi fejrer lyset, mens Danmark går sort.